Vejerne begynder. Det er forår, og der er flere af de frie søer, der skal til at fare. Faringen foregår helt roligt og afslappet. Når grise fødes, kommer de hurtigt på benene og maser for at få navlestrengen brudt over. Grisene søger instinktivt den nærmeste vej mod patterne, og meget få går bag om solens ryg. Grisene søger efter patterne, og når de har fundet en, undersøger de den. Snart får de deres første mælk, råmælken, som indeholder antistoffer og giver grisen modstandskraft mod smittekimen. So og grise snuser hyppigt til hinanden i denne tid, allerede fra få minutter efter fødslen. Denne trynekontakt knytter dem til hinanden, og grisene lærer deres mor at kende, og hun, hvilke grise der er hendes egne. Grisene tilbringer den første tid i reden, og soen går kun væk i kort tid for at besørge og lede efter naturlig føde, som den kan finde lige i nærheden af reden. I de første 9 dage går soen ikke ned til foderstedet, men nøjes med at æde, hvad der findes nær reden. Hun er uden tvivl meget sulten, men omsorgen for grisene er vigtigst.